Hej, jeg vil i den her video vise jer, hvordan I finder de seks simulationsstandarder. Hvis I starter her på videnscenterportalen.dk's forside, så skal I ind under Videnscenter for Velfærdsteknologi i Vest. Det er her, hvor der står Vest. Trykker. For så at finde de seks simulationsstandarder, skal I op under Projekter, og så ligger det her under Simulationsstandarder. Trykker der, og så kan I bare gå i gang. God fornøjelse.